Hvem starter? Det gør Sofie. Sofie starter. Så starter jeg med at trække 3 kort. Vil du række mig 3 kort? Værsgo. Tak. Og der er 2 straks kort, så dem skal jeg lægge væk igen. Skal du have nogle nye? Det tror jeg ikke. Det står der ikke noget om i hvert fald. Mad til de sultne. Det er jo godt. Så det tager jeg med om lidt, når jeg rejser afsted. Okay. Ja, ikke dig. Nej, jeg er bare Nej, Så må jeg vel også lige trække den kort. Ja. Og så hvis der står straks på dem, så skal de ud, ikke? Jeg har fået 3 missionskort. Jeg har taget 4. Det er vist lige lidt for mange. Ja. Så er det ordentligt. Okay, så er det min tur. Eller hvad? Jo. Så skal jeg have 2 kort. For det må jeg. Værsgo. Tak. Mange tak. Evne og evne. Jeg har fået en hest. Det var alligevel. Ja, den er god. Og så har jeg et lykketræf med mig. En 4-kløver med mig ud i verden. Og den har jeg ikke set før. Hov, men jeg skal jo sådan set vælge et af kortene. Jeg tror, jeg vælger hesten. Og det andet, det skal lægges øverst i bunken. Okay. Sådan. Det bestemmer Sofie. Ja, det bestemmer jeg. Så er det den næste. Det er vel så. Det er vel mig. Twinbak. Ja. Hvad skal jeg vælge? Hvad har du med? Du har en masse seje missioner, som du skal Alle have sammen med gik til. i 3. Hvornår? Hvis du kommer frem Til Rosendalen. så skal du bare afsted. Ja. Ja. Super. Så er det den der. Stort spring. Jonathan. Hvad vil Ja. du gøre? Det er fordi, hvis jeg står i kirsebærdalen sammen med en anden spiller, så får vi 3 point. Og når jeg ankommer til kirsebærdalen, så får vi 4 point. Ja. Så jeg tænker, at jeg drager mod kirsebærdalen. Men hvad med overvar? Du er den, der hurtigst kan befri ham. Kan du lave sådan en... Nej, er det ikke... Hvem er det, der rykker skråt? Er det... Er Det er dig. Det er dig, der rykker skråt. Ah, okay, så tager jeg lige forbi over. Ja, kan du gøre det, og så Det er tager du også bare med en til... smuttur, vi Katla. Den er, det går med uret, så... Ja, så den går faktisk den vej, du... Ja, det er det. Så Det er skal ikke du... noget, jeg kan jo rykke ind på den... Det er kun hvis Katla slår en 2. Nej, det er over. Ja, den rykker. Ja. Ja. Skal vi satse det? Det synes jeg. Okay, nej, jeg kan også bare gå op her, og så tager jeg sådan her. Ja, det kan du godt gøre. Så der er ikke så stor Men hvis chance. Katla slår 2 toer, eller Tinky slår 2 toer, så... Sandsynligheden er ikke så stor. Nej. Men du er fanget. Jeg er fanget. Så er det jo dig igen. Nej, nu er det Tinky. Ja, Tinky. Hvor er Tinkel? Jeg ved det ikke. Jeg slår Tinkel. Du slår for Tinky. 2 femmer og en etter, så der sker ingenting. Det var godt. Så er det mig igen. Jeg vil gerne have 2 nye kort. Jeg ved næsten, hvad det ene kunne være. Tak. Jamen, jeg tager mit lykketræf med mig, og så skal det her nederst i bunken. Okay. Så kan jeg ikke mere. Så er det mig, og jeg rykker igen. Der var ikke så meget. Jonathan. Smart. Er det, skal de i bunken? Nå, Ja. de bare, ja. Ja. Jeg kommer på flere over. Sådan. Og du er så ikke fri nu, så nu er det Tinky. Du er så ikke Tinky. Katla. Men så skifter jeg. Nå, men nu jeg kan komme afsted jo. På hesteryg kan Du jeg nu kan bevæge jo mig rykke 2 felter, men det hjælper mig ikke så meget. Fordi enten kunne jeg være kommet hertil, men der står en vagt. Ja. Eller Så kan også- du komme op til mig. Ja, det kan jeg, så kan vi følges ad. Sådan. Fint. Så er det Så mig. kan du så gå frem. Og nu befrier jeg dig så. Finally. Tada! Må du så noget nu? Så må du da Så er det min tur. Ja. Tillykke. Jeg kommer ud af Rosendalen. Eller i hvert fald den vej Du der. er godt det. Så er det Tinky. Sådan. Toren. Nu rykker Ja, du. den vej. Og det var det. Okay. Ja, jeg må stadig 2. Og det tør jeg jo godt. Indtil jeg kommer ind i Rosendalen. Det er jo først her, ikke? Jo, jo. Ja. Men du skal jo bare... Det er mig. Nå, undskyld, ja. Så lader jeg bare hoppe over. Okay, Så er det mig igen. så mødes vi. Det er da bare hygge. Og nu tager jeg så til... Jonathan. Til Kirsebærdalen i håbet om, at nogen kommer og møder den dag. Skal vi følges til kirsebærdalen? Men det kan vi sagtens. Hyggeligt. Du kommer bare lidt hurtigere siden mig. Men Så er det Tinky. Var der en 3'er? En 3. Ja, Ja. her.
Så skal jeg over bare tilbage. Jeg kan, nej, for jeg kan noget jo. Hvad kan du? Jeg kan skræmme en vagt væk. Hvis jeg slår en 4, eller en 5'er, eller en 6'er, så må jeg rykke den hen, hvor jeg vil. Med en terning, eller hvad? Det er, når det er din tur, når du rykker ind. På et felt. Så... Det er ikke så kan jeg. Nej, ryger du så ikke handlergrotten? Hvad fri er der ikke? Jonathan er ikke så langt væk. Det var rigtig trøst.